Det er bare næsbrud. Det skal vi det gøre. Prøv lige at skrue lidt ned på bunden. Kom med den stive venstre der. Det er roligt, Christian. Hvad? Bare næsbrud. Øjne og træk, Ejner! Du kender sgu da reglerne, mand! Bare ikke stå og simultere derfra. Boks! Hun er ikke blod, far. Kom lidt tæt. Kom med den venstre der. Tæt på den. Udmærket. Udmærket. Godt. Gå højre. Ja, det der. Ole med to. Ole på bluset. Kom med den stive venstre. Den skal bare ikke knalde den anden bil. Har du været nu? Er du ved at være træt? Udmærket. Kom igen. Kom nu. Kom så, Emil. Ikke så meget til domebokse, men du vil også lidt forsigtigt. Kom nu, Christian. Ja, sådan der. Kom så, Christian. Sådan der. Christian, tilfreds skud nu. Kom. Løs jer afslappet, Svend. Kom. Stop! 1, 2, 3, pust ind. 4, Ind gennem næsen. 6, 7, 8. Er du klar? Boks! Kom så, Christian. Kom så, Emil. Ikke så tæt på. Christian, kom nu. Udmærket. Sådan der. Så er der han nu tilbage. Kom igen. Kom nu. Udmærket, han er ved at være træt, Emil. Ikke for tæt på. Sådan der. På afstand. 10 sekunder. Oppe på armen. Sådan der. Udmærket, Emil. Prøv at bruge dit lige stød. Lige venstre.